Hej sammen og velkommen tilbage til min kanal. Jeg håber I har haft en god dag indtil videre. Og i dagens video tager jeg med på, hvad jeg laver på en helt almindelig lørdag. Og så glæder jeg mig egentlig også bare til at vise jer, hvad jeg så laver i dag. Så det første jeg gør om morgenen, det er, at jeg tager tøj på, og så spiser jeg egentlig bare morgenmad, og så drikker jeg noget vand og saftevand. Og så gør jeg mig egentlig også bare klar til dagen med skincare og mascara. I dag har jeg egentlig bare tænkt, at jeg skal slappe af. Og så ved jeg ikke helt andet nu, men det kommer nok videre i videoen. Så jeg har næsten lige spist morgenmad, så nu vil jeg lige tage en lille snack. Og det kan I bare lige se på videoen. Der fik jeg nogle sour cream med onion chips, og så fik jeg sådan nogle svenske chokoladecookies, og det smagte bare virkelig godt. Og så drak jeg også lige en sodavand til det, imens jeg sad og så film. Så jeg har lige været ude og hente skraldespand, så nu skal jeg have pakket nogle gaver ind. Fordi at der er en af vores familie, der har fødselsdag på onsdag, så det skal jeg lige pakket ind. Så jeg har lige pakket gaverne ind. Og så vil jeg egentlig bare lige se noget mere film. Og så skal jeg spise aftensmad. Men jeg tænker ikke, at jeg kommer til sådan at filme efter det. Så jeg tænker bare, at jeg vil slutte den her. Så det var en opdatering på min dag. Jeg håber I nød at se, hvad jeg lavede. Hvis du kunne lide videoen, så giv et like og abonner, så du ikke går glip af min næste video. Jeg vil gerne høre, hvad I laver i jeres hverdag. Skriv gerne i kommentarfeltet, hvad der sker hos jer. Tak fordi I så med. Vi ses i min næste video. Hej hej!